Lige før jeg er i gang, så vil jeg lige vise noget sjovt. Så jeg tænder altså lige noget her på gulvet. Så kan I se, I får lov at se det lige op til sekunder. Prøv bare lige at se. Jeg simpelthen tager lidt til en skraldespand her, ikke? Jeg tror, det sker, hvis jeg begynder at snurre den lidt rundt. Hvad tror ni som händer om hun snurrar den? Vet jag inte. Titta på det, det blir mer. Den snurrar och flammar och blir större. Du får sådan en rigtig ildtornado, ikke? Er det ikke sjovt? Det er simpelthen fordi luften kommer ind her på siden af. Og så når ting bliver varmt, så har det det med at stige til vejr. Så derfor får man sådan en flamme, der kommer ind. Det är mer vindesnurrar och tornader. Så luften kommer in. Det är det som gör att det blir mer. Så det vi skal snakke om, det er de ting, man skal bruge til at tænde ind. Og så bagefter skal vi snakke om, hvad der kommer ud, når det er, man er tændt ind til. Hvad tror I, man skal bruge for at sætte ind til noget? Hvad skal man bruge til at Hvad skal man bruge for at gøre ild? Ved du det? Hvad gør vi ved grillen? Ja, Karoline, hvad gør vi? Ja, vi bruger tændvasker. Skorsten? Hvad med det? Kan man göra eld med dem? Ja, så vi skal bruge noget, der kan brænde. Vi vil også bruge noget varme, faktisk. Så lad os lige prøve at gøre det sammen. Vi skal lige prøve at lave noget varme sammen, så vi lige kan få noget ud, ikke? Så vi starter simpelthen med at gøre sådan her, ud med hænderne. Så klapper vi dem sammen. Og så glider vi dem op ad hinanden. Kan I mærke det? Kan I mærke, hvad der sker der? Bliver det varmt? Okay, godt. Så gør vi det endnu hurtigere. Tag handen lidt væk på bordet nu, og så kan du gøre snappere. Kan I mærke det? Tror I, der vil kunne gå ild i vores hænder lige nu? Tror ni om I gør mycket, der kommer ild i handen? Nej. Måske ikke så meget, men det kan måske blive noget andet i stedet for. Oj. Det kunne i hvert fald få varme. Så jeg har taget sådan en her med. Sådan en boremaskine her. Og der er der sådan en trækord i. Og så skal jeg lige se, om I kan få skabt noget varme her. Så jeg tager lige de her hørebøffer på. Og det gør jeg, fordi jeg sidder i sådan en, står i en aflukket boks. Er I klar? Ja. Det er lidt spot. Kan I se, der var ved at ske noget? Så jeg har fået brudet det her hul her, ikke? Og så den her, den er også blevet helt sort nu. Det er faktisk også lidt varm i den. Så når man gnider ting op af hinanden, så får man varme. Og det kan man altså bruge til at lave noget. Forstår du? Nej. Jeg tager lige skiltet på her i gang. Så jeg kan lige tage noget andet frem også. Og det er de her to kolber her. Ups. Så i den ene af kolberne, der er der bare sådan helt normal luft i. Så er der bare lige stået og fanget noget luft. Ups. Men den her, den er lidt speciel. Fordi at i den her kolbe er der en hel masse ilt. Så ude bagved har jeg sådan en tank, hvor jeg bare har pustet en masse ilt ned i den. Har I hørt om ilt før? Ved du hvad ilt er? Nej. Det er sådan noget, der er i luften, som I bruger også til at trække vejret. Og det bruger ilten faktisk også. Men jeg kommer til at kalde det for oxygen. Bare så I ved det, fordi ilt og ilt, det minder altså rigtig, rigtig meget med det. Så vi prøver lige den her først. Og smider jeg så sådan en tændstik ned i. Det er som at være i folkeskolen. Hvad tror I så, der sker? Nej, det gjorde jeg så ved. Fysik, der var jeg god til. Tror I, der sker noget, når jeg putter tændstikken ned her? Sker der noget? Kommer der hente nogle ting nu? Den er faktisk næsten ikke blevet brændt. Okay. Hvad med den anden? Tror I, der sker noget der? Tror du nok hente noget der? Ja, så er det der. Okay, lad os lige prøve at se. Sådan der. Har vi altså lavet vores egen lille ildkugle, ikke? Og jeg tror faktisk, man kan se, at den her tændstik, den er blevet sådan helt sort nu. Så jeg tror faktisk stadig, der er lidt tilbage. Lad os lige prøve igen. Så der er stadig meget mere oxygen tilbage. Mange ildkugler. Så det der oxygen, det er faktisk ret vigtigt. Så lad os lige sætte det her skilt op. Og så skal jeg lave sådan en tændekugle. Og
Og så blev der også sagt tændvæske helt til at starte med. Vi skal bruge noget tændvæske, for at tingene kan tænde. Og det er rigtigt nok, at vi skal bruge et eller andet, der kan brænde. Så jeg har også taget... hvor er det henne? Jo, det var det. Det der er ret vildt. Syre. Jeg har taget sådan noget her med. Kan I se, hvad der er? Nej. Jeg tror ikke, smagte det her. Halvsmør, er det det? Det er ikke så stort. Kan det brænde, ja? En lurpakke. Det er god reklame for lurpakke. Nej. Den smelter. Men brænder det? Det gør det ikke. Jeg skulle ellers tro, det godt kunne brænde, så jeg tror måske, vi har brug for noget andet også. Jeg tror måske sådan noget her. Kan I se, hvad det er? Sådan noget bomuldstråd her. Det er måske også lidt godt. Jeg tror ikke, at bomuldstråd kan brænde. Men kan det godt? Så ved jeg måske ikke lige sådan. Ja. Så tager jeg bare sådan et lille stykke. Så putter jeg det ned i smør her. Det er et godt sted. Så tænder jeg ind til. Kan I se, hvad det ligner? Hvad ligner det nu? Smør. Det ligner smør. Nej. Nu skal jeg finde noget andet. Hitta hæmmeren, når man tænder. Hvad er det, som man kan tænde? Og sådan en fyrfadslys, ikke? Ej, så pusser det ud. Så hvis I nogensinde står til en picnic, og I har så glemt jeres fyrfadslys, så kan I altid bare lige sætte lidt smart. Meget smart. Så det var så lidt brandbart. Nu vil jeg lige vise noget, der sådan ret tydeligt kombinerer alle de her tre ting. Så derfor så har jeg altså taget noget helt specielt med. Jeg har taget det her med. Noget kaffeflødepulver. Har I hørt om det? Kaffeflødepulver. Sådan noget, der er nogen, der putter i det. Det ligner noget helt andet. Det prøver at putte sådan i. Nej, altså, det er sgu da ikke god education, det her. Det er lige processen også. Sker der noget? Det gør der ikke. Der er ikke sådan ilden ikke med. Du kan smelle det op i orden, og man kan også sådan dufte. Det dufter sådan rigtig dejligt. Hvad tror I, hvis I tror, altså det ligner jo godt, at kaffeflødepulveret faktisk kan brænde. Men jeg tror, der er et eller andet, vi mangler. Så det er brandbart. Vi har varmen for den her, ikke? Vi mangler måske noget, vi har oxygen. Lad os lige prøve. Så jeg har altså sådan en her. Lille stearinlys her. Og så har jeg denne her. Og den kommer jeg sådan til at bruge til at sprede kaffeflødepulveret ud over lyset. Det er godt lys i gang. Det er altid så jeg skræller det altså også lige en gang her. Jeg tror, at vi kan få nogle store ildkugler med. Det tror du ikke? Fordi at hvis der lander for meget kaffeflødepulver ned på det på én gang, ikke? Så puster det til lyset. Så kan det så godt gå ud, så jeg forstærker det lige her. Ja, det springer inte pusta, va? Og så vil jeg gerne lige bede jer om at gå lidt tilbage en gang. Kom lidt tilbage. Så vi går tilbage bag ved den der metalplade der. Kom bak her. Titt. Stanna her. Hun siger, hun skal stanna her. Så har jeg også lige nogle briller på. Det er for at beskytte mine øjenbryn. Så nu skal jeg lade mig helt skørt. Jeg tager simpelthen min stik her. Jeg skal lige noget kaffe på mig. Er I klar? Ja. Så kan man altså få nogle ildkugler. Og det er altså fordi, at der er rigtig meget stivelse i det her kaffeblød. Så andre ting som kartoffelmel og sådan noget, vil nok også virke. Ikke en, som gør det derhjemme. Må vi godt gøre det derhjemme? Ja. Helt med forældrenes opsyn. Det kan være. I tørkeperioder. Fuld af hele huset. Er det lidt tak? Vi har smør. Ej, så slukker jeg lidt godt. Skal vi ikke gå lige lidt videre? Så det er faktisk sådan, at hvis man tager, det kan bare komme frem til det. Hvis man tager og fjerner en af de her tre ting,
så kan man altså slukke for ilden. Og det er også derfor, at man har sådan nogle brandtæpper og sådan noget, ikke? Nå, nu kan jeg lige vise noget sejt. Hvad tror I, der kommer ud? Titta, något sejt kul. Hvad tror I, der kommer ud, når man tænder ild til ting? Altså, du har vores opmærksomhed. Ja, okay. Så hvad tror I så, der kommer ud, når man tænder ild? Når du tænder ild til hvad? Ja, når man sætter ild til noget. Bare et eller andet. Fordi vi har lavet en trekant her, og jeg kan godt se, at der kommer faktisk også til at være en firkant herovre. Det kommer der sol. Så ud er det. Ja. Vi viser det her. Ja. Ja, det ser lidt dramatisk ud, men det er fordi, den trykflaske putter jeg bare lidt der. Okay, så jeg laver lige et lille eksperiment. Har I set sådan en bunsenbrænder før her? Nej. Jeg tænder den lige hurtigt for. Det er lidt fedt, fordi at, der sidder nemlig sådan en ventil på siden af bunsenbrænderen her. Og lige nu er den åben, ikke? Man kan se igennem den. Og så flammen, den er sådan blå, mens man lukker på ventilen. Den er flammen. Fordi der ikke er noget oxygen til. Ja, præcis. Der kommer ikke så meget oxygen. Så vi kan lige se på, hvad det egentlig er, der sker her med den her flamme. Så jeg tager simpelthen stik over, og så tæller jeg lige 10. I må også gerne tælle med. Og så er det bare nu her. Er I klar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Den er sød til. Så den er sort? Ja. Så nu prøver jeg lige at åbne på den her. Så kommer der meget mere af det der oxygenet. Så gør vi lige det samme igen. Vi kan lige kontrollere. Og vi tæller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se, hvad stor forskel på det er. Så det her, det var første gang med den flamme, hvor der ikke var så meget